Det gaden og Peter V, og vi skal ind og flexe her i dag med FCK TV. Hey yo, yeah, hey yo, det bliver godt leveret. Vi skal bare sidde og kommentere improviseret. Kan vide, hvem der vinder mesterskabet? Det finder vi ud af. Vi ser det nu. MC Lille bruger den lette gade. Jo, vi er dygtigere end dem, der var i Fight Night. Kommet her ind for at kommentere på en highlight. Ej, jeg synes, det er cool nok, at den døj, han går nok brændte. Men det ændrer ikke på, det var kampens største chance. Ja, yeah, homeboy, det var sgu kampens største chance. Kan du fatte det? Det var fuldstændig uden konkurrence. Jo, helt seriøst, det er dope nok. Hvad sker der, en døj? Fik vi ham lige i et close-up? Og jo, helt seriøst, jeg er den største med rappen. Og de kommer også til at misse her på hjørnet. Sparket! Vi tror på dig. Kommer de til at misse? Homie, nej, det gjorde ej. Yeah. Fordi det går okay, du bejler, men homeboy, jeg siger det. FC Midtjyllands forsvar, det sejler. Jo, der er nogle fans, der går amok. Det synes jeg satme er alt for flot. Jo, det er fint nok, at vi er sgu da på hjemmebane. Jeg giver den op for FCK, det er Danmarks bedste fans. Yeah, jo, det er fint nok, du fame er sløj. Og de fjæser lige så grimt som Midtjyllands udebane trøje. Hold nu kæft, mand. Det får vi antastet. Jeg er også god i angrebet. Hey yo, det er fint nok. Der er ikke mange konkurrencer. Det der minder mig om sidst at gå ud med dine damer, for du brænder dine chancer. Jo, så det er fint nok. Han er ikke en nakkerbror. Jeg burde gå på stankekur, men ham der... Han er afsporet. Jo, ærligt talt, det der var ikke så pisse tight. Du har ret i det, minder om, når jeg er på date. Det var fandme flot benarbejde. Yeah. Ej, hold kæft, mand. Hvor er det ærgerligt, min bro. Men, ej. Okay, du er super rimende. Man bliver lidt varm i hjertet, når man ser sådan en jubelscene. Jo, jeg kan huske den her kamp og tro, Peter. Hvis du synes, det er nederen nu, så vent til senere. Ja, det er fint, du er ikke tight mod Lillebro. Vi flækker det i en highlight-video. Lige om lidt, så skal vi score på Jesper Hansen. Mm. Og så bliver der lavet gulddansen. Ja, yeah. Jo, du er utrolig dum. Når man er FCK-fan, så har morgenstunden altid guld i mund. Jo, altid guld i mund. Hold nu kæft, mand. Det der, det var sgu da en super rundt. Og ærligt talt, så jeg tænkt mig, fuck med dig, bror. Jeg er virkelig ked af den døjelag. Jeg sagde, du ikke kunne score. Hey, jo, det er fint nok. Du tønder som en bønsdag. Det bliver 2-0 nu, ligesom når vi mødes på søndag. Ja, yeah. Hey, jo, det er fint nok. Du er ikke så slem. Der bliver det godt nok ikke en døj, som der scorer igen. Jo, den der linje, den var pissefake. Når jeg er sammen med hans date, er det som FCK's målmand. Jeg får hende ned og læg. Jo, jeg kan godt lide at se hende flip. Kommer der mål? Ej, det gør der igen! I fucking tøs. Hvad skete der lige der? Han hammer den linje i overløb af. Jo, det er fint nok, at vi kan da slå dig. Han er så sej. Sæt den ind over målstregen. Altså, fuck man, det er en dame her for. Nederste hjørne, laveste fællesnævner. Men ærligt talt, det er sgu da dope fam. Det eneste, jeg har at sige til min dreng er, kom igen, målmand. Jo, fucking slemt. Ja, okay, på søndag har de da mulighed for at komme igen. Ja, yeah. Jo, det er super fedt. Spil på det med Unibet. Jeg håber, de har købt deres returbillet. Jo, som om det skulle være super tæt. Vi kommer til at vende på søndag, din usle knægt. Der har vi tydeligvis nogle FC Midtjyllander. Og ærligt talt, de der drenge, de ligner battle rapper. Ja, jo, jeg synes, dem alle midtjyderne, de er pain whack. De taber på søndag og siger, det er jetlag. Fuck. Ja, jo, det er sygeligt svagt. For man har ikke så god en mave, når man er helt over fra Jylland af. Men ikke så god en mave. Hvad fanden skal jeg sige, MC Lillebror? Hvad fanden skal vi lave? Gud, altså. Ærligt talt, det er så chill, ven. Jeg bryder mig ikke om jeres hold, men jeg bliver nødt til at indrømme det flot driblet. Hey, jo, det er klart nok, at I får ikke nogen point. Hvorfor? For dengang, der havde vi Jonas Vinden. Hey, nu er han ikke længere i vores fitnesscenter. Men til gengæld, så har vi Niklas Bentner. Jo. Når du scorer, så er det offside. Ærligt talt, den gælder ikke helt ligesom, når du gør det off-mic. Jo, ærligt talt, du er den kloge ven. Jeg kan godt lide Fischers benbevægelser i slow motion. Der blev Midtjylland sgu sygeligt rystet. For man taber til dem, der har en løve på brystet. Ja, yeah. Hey, jo, det kan du sgu fornemme, man. Vi vinder sgu altid på hjemmebane.